Her er de 3 dommere, der skal vurdere, om Medierusserne 2015 har X-Factor. Kun 116 er gået videre til den afgørende rusuge. Her er jeres dommere. Mathias Nestor, Stine Olsen og Laurits Flytkær. Dommerne er klar. Er I? Godmorgen og velkommen til TV2 News. University of British Columbia har efter mange års forskning fundet kuren mod kræft. Men først til en vigtigere nyhed, der berører os alle i disse dage. Og Amanda, kan du måtte regne ud, hvad det er? Ja, det står soleklart for mig, Amalie. Netop solen lader nemlig vente på sig denne sommer. Og jeg får lige at vide i min øresnegl, at vi har breaking news. Der er nemlig nogle helt ekstreme vejrforhold i Aarhus lige nu. Så vi stiller direkte om til vores reporter Asger, som er ude i kampens hede. Jeg kaster snebolden ud til dig, Asger. Kan du fortælle, om det stadig plasker? Ja, Amanda, det skal jeg love dig for. Der er simpelthen en syndflod af vand, der kommer ned mod mig i øjeblikket. Jeg ved ikke, om det overhovedet er sikkert, så kvinder og børn, bliv indendørs. I skal evakueres. Ydermere er der store fiskestimer, der kommer fra vandet af op på land og stopper. Nej, hvad sker der? Det er ikke sikkert for mig at være her. Tilbage til studiet. Og nu til de øvrige nyheder fra indland og udland. Er du skyllet helt væk, Amanda? Bare rolig, jeg er her stadig, Amalie. En af de andre store nyheder disse dage er omkring Facebook, som indførte åbning fra 1. september. Og det er en nyhed, som har skabt. Baby, I'm too hot. Lasse skal på date, og han har besluttet sig for at lave sin specialitet for at imponere hende. Makrel med Tex-Mex, det holder 100. Altså, jeg køber kun de bedste råvarer. Kun det bedste er godt nok til mig og min kæreste, ikke? Eller kone, eller... Ida gør sig lækker til sin date. En date, der ikke går helt som planlagt. Og så kommer han bare med rulleskøjter. Oh my god, hvad tror han, jeg er? 5 år gammel? Baby, I'm too hot. Christina har droppet takeawayen for en dag, for selv at give sig i kast med madlavningen. Hej mor. Ved du hvad, jeg har lige læst, at man skal sørge for, at ens barn får noget ordentligt at spise. Så vi laver mad til Sabine i dag. Vi skal have pasta og ketchup. Mette har en fri aften, så nu har hun lagt vilde planer. Ja, jeg skal i byen med tøser i aften. Axel, han er blevet sat af over på sin far, så nu er jeg skal ud og finde en ny far til Axel.